Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Men inden jeg overlader ord til mine to medværter, Tore og Kim, så vil jeg godt lige nævne et par ting for jer. Det er jo mega, mega vigtigt for os, som er en lille podcast inden for et niche-segment, at I husker at gå ind og følge os. Og på diverse tjenester, det kan være Podimo, det kan være Spotify, Pocket Cast, Apple Podcast og Google Podcast. Men vi skal jo til det hele handler om. Vi skal lige om lidt, så skal vi kaste os over et fuldstændig vildt card hos Crown Jewel. Men inden vi går i gang med det, så har vi jo savnet dig, Tore. Du har jo gemt os for os. Du har leget gemmeleg. Eller skal vi sige det, du havde lidt travlt med andre ting end den her fantastiske podcast, hvilket selvfølgelig har såret Kim og mit hjerte en lille smule, men Tore, du skal jo have lov til at fortælle lidt om, hvad der er sket siden sidst i din wrestling-verden. Lad os høre, Tore. Jamen, altså, min korte grund til, at jeg ikke lige var med sidste gang, det her om 3 uger, der flyttede jeg op til Norge i et halvt år. Jeg kommer stadig til at være med i podcasten, jeg kommer stadig til at se wrestling, som jeg hele tiden har gjort. Men det tog lige... Jeg tog lige en uge, hvor jeg lige skulle have styr på nogle ting. Ja. Men inden for wrestling, jeg følger godt op på det hele, og ja, ingen spoiler til det her afsnit, men jeg synes, det har været svært. Ja. Men følger rigtig godt med, og det bliver bare fucking fedt. Altså, det er så fedt. Kim, så er det din tur til lige at knytte et par ord. I har jo et fantastisk show i morgen, som vi godt vil gøre lidt reklame for her, kan man sige. Og desværre har I jo ikke været så villige at sponsorere det, så vi gør det faktisk gratis den her gang. Men Kim, kan du ikke fortælle lidt om jeres show i morgen? Ja, med den løn, jeg får for det her, så burde der være lidt reklame med. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men Kim, fortæl os lidt om showet i morgen. Jamen, jeg synes, jeg har ligesom sagt det, der skal siges. Vi har reklameret det sidste nu, og vi var i det, der hedder Randers i dag, avisen med en artikel i dag faktisk, tror jeg det var, eller i går, jeg ved ikke lige, hvornår den kom ud. Så vi har ligesom gjort alt, hvad vi kan for at få sparket det her sjove sted, og sådan billetsalg begynder at se fornuftigt ud, men jeg vil gerne lige have det solgt det sidste også lige sådan, for det også lige kan give den helt rigtige stemning. Men ja. Altså, lad os se, om der ikke lige ryger lidt i morgen. Altså, vi har fået sådan en reklame ud på sådan nogle store skærme, du ved, alle indfaldsvejene til Randers. Og der skulle vi ligesom finde ud af, hvad der sådan skulle stå på sådan en skærm. Fordi man kan jo ikke have alt muligt billede og alt sådan noget til at stå, fordi så kan folk sgu nå at læse det, når de kører forbi. Og der fik vi ikke rigtig billetlinket på. Vi ville ligesom bare sige wrestling, dag, tidspunkt og hvor det var. Så jeg håber lidt, der kommer dem, der har set det, de måske, at der kommer en røvfuld, der køber billet i døren. Ja. Så det er sådan ligesom der, den ligger. Jamen spændende, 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 Kim. Det er jo noget med din karriere på spil, så du efter i morgen kan dedikere alt din tid til podcasten. Lige præcis. Men altså, jeg føler mig rimelig usikker på, at det skal nok gå. Spændende, Kim. Men jeg tror også lige, inden vi kaster os over Crown Jewel, så vil jeg også godt lige sige, at i morgen her i tæt på, hvor jeg bor i Greve, inde i København i Basement, har NEW også et show, Vendetta, som vist efter sigende skulle være udsolgt, så det er jo super godt gået af dem igen, at endnu et show er udsolgt, så hvis jeg, det kan være, I er heldige, der er nogen, hvis der skal ind og se det, køb en billet i døren, hvis det er muligt, men... Nu nok om dansk wrestling. Crown Jewel. Kim, hvad er dine forventninger til det her show? Jamen, jeg må indrømme, altså, jeg synes jo, at de her Crown Jewel shows altid er super gode, men altså, jeg plejer at sige, at det her, de forsøger at lave lidt anderledes main event, så måske ikke vil sælge ret mange andre steder, men som de måske derovre synes kunne være lidt federe, lidt anderledes igen, altså. Og de plejer jo at have nogle af de her lidt ældre wrestlere med og sådan noget. Så der plejer altid at ske et eller andet underligt. Men jeg synes, jeg ved godt, folk synes, den her main event åbenbart er helt ringe, men jeg synes faktisk, det er ret godt set. Altså, de der to brødre, de er altså ret høje op i medierne lige for tiden. Så jeg synes, det er godt set, det der kan vi.
Ja, det er rigtigt. Men Kim, hvis du skulle komme med sådan et vildt bud, hvem kunne de risikere at hive op af hatten som en af de der legender inden for WWE, hvis vi ser en i morgen? Jeg synes ligesom, de har brugt det der kan gå endnu, var jeg lige ved at sige. men altså, man kan jo så diskutere, de har også haft et stykke på, der kan nok kunne gå, jo. Men altså, Goldberg er vel altid godt bud, men altså, jeg tror, hvis der var kommet et stort navn, altså, så tror jeg også, de havde annonceret det. Logan Paul, and Paul Logan, nu kan jeg aldrig huske, hvad der har været, men mod Roman, jeg tror, at det er nok til, at det kan tælle sig selv. Ja, Thor, et par bevingede ord om dine forventninger, inden vi kaster os over selve kartet. Ja, jeg tror ikke, det er nogen tvivl fra nogen wrestling-fans. Det har været meget på et blandet bolsjer, når det har været i Saudi-Arabien. Men jeg synes faktisk, at sidste show, de lavede dernede, var faktisk ganske okay. Og jeg tror også, de kommer til at prøve at gå efter, at det bliver en rigtig... ikke pay-per-view, det hedder det ikke længere. Men premium live event, at det bliver noget rigtig stort. Og det tror jeg også, de gør med de kampe, de har sat på. Blandt andet Logan Paul og Roman Reigns. Jeg tror, det er deres forsøg på at gøre noget anderledes, som Kim siger, men også gør det her til noget stort. Jamen, så kan jeg jo lige her, inden vi som rosinen i pølseenden, så kan jeg jo sige, at jeg vil sige, det er i mine øjne er det en pose blandet bolcher, og jeg er sikker på, at der er nogle af dem kommer jeg nærmest til at få galt i halsen, når jeg ser kampen, og andre kommer jeg til at bare sut på i en evighed, fordi det bliver en rigtig, rigtig lækker omgang. Så jeg vil sige, det er blandet. Jeg håber i hvert fald ikke, at Goldberg dukker op, fordi jeg er det vist ikke nogen hemmelighed, at jeg ikke er den aller største fan af. Så jeg håber egentlig, at det vi ser, det der er blevet annonceret, er det, vi kommer til at se i morgen. Altså selvfølgelig håber jeg på, at Sasha Banks dukker op, men det må være min egen lille våde drøm i det her. Men lad os kaste os over kartet. Vi har jo den første kamp. Det er Alexa Bliss og Oscar, som jo er de nye tag teams champions i den kvindelige division, mod de tidligere champs Damage Control, Io Sky og Dakota Kai. Og ved du hvad, Thor, jeg synes faktisk, at nu når du har været væk, så må du være brandvarm til at sætte et par bevingede ord på, hvad du ser i den her kamp, og hvem du tror, der trækker sig sejrsrigt ud. Jeg tror, det er fordi, det var endnu en kvindekamp, du tænker, det plejer han at sætte over, så den tager han lige en gang mere. Men det gør jeg gerne. Præcis. Jeg er ret sikker på, at det her, det bliver Bliss og Oscar. Og jeg tror, det kommer til at have en indflydelse på en kamp, der kommer senere med Bailey og Bianca. Det kommer vi ind på senere, men det tror jeg, det kommer til at have indflydelse på den. Jeg er ret sikker på, at de har ikke skiftet bæltet i mandags for at skifte igen hernede. Det kunne jeg simpelthen ikke forestille mig. Når de prøver at bevise, at bæltet det er noget, der virkelig skal sættes pris på, så tror jeg ikke på, at de kaster det rundt som en varm kartoffel. Så jeg tror helt sikkert, at det bliver en sikker sejr til Bliss og Oscar. Ja, Kim, hvad ser du i den her kamp? Jamen, jeg kunne ikke sige det meget bedre end Thor gjorde, jeg er 100% enig. Hvad pokker, har I to snakket sammen inden? Altså, det er jo det, jeg troede, vi ligesom podcasten handler jo om, at vi sådan ligesom skal prøve at være, sådan repræsentere forskellige holdninger, men okay, så må jeg troede faktisk, vi ville have en del forskellige vinder af kampene, men jeg ved ikke, det kan godt være, det ikke er helt ender før, når det er sådan. Ja. Men her er jeg i hvert fald enig med Thor. Ja.
Altså, jeg har jo et par ting. Nu havde jeg jo været så sød at sende et klappekagebillede rundt til jer her inden matchen fra den gode Alexa Bliss, hendes seneste kamp her, hvor det var de to bælterne. Altså, ja, altså det giver nok ikke nogen mening at skifte bæltet, selvom jeg ville ønske, at de egentlig havde beholdt det på damage control lidt tid endnu, fordi det synes jeg egentlig, de har fortjent. De har faktisk gjort det super godt, og jeg synes, de er ved at have fået fat nu. Derfor har jeg ikke helt forstået, hvorfor det bælte skulle skifte på det tidspunkt. Men igen, som I også siger, der er jo nogle ting her, der godt kunne indikere måske en retning i en anden kamp. Men lad os nu se. Jeg synes, når jeg kigger på de her to tag teams, så synes jeg stadigvæk, at det hænger bedst sammen, når man ser Io Sky og Dakota Kai kontra Oscar. Altså, jeg synes jo kun, der er et tag team, og det er jo Damage Control. Jeg synes jo, de andre to, det er to single wrestler. Sådan ser jeg det jo stadigvæk. Ja, men det... Men ja. Det kan du have ret i, for det hænger ikke rigtig sammen. Altså, i forhold til, hvis du så kampen i Raw her, der var der jo meget mere bedre sammenhæng mellem den måde, de arbejder sammen på, Io Sky og Dakota Kai. De to andre, det var sådan, det var bare sådan to single, som du siger, Kim, to, hvor de kørte nogle sekvenser igennem, og så hver for sig. Der var ikke rigtig den der sammenhæng. De lavede det, de er kendt for, og Bliss sluttede af med, at de to bælterne med en Twisted Bliss, som heller ikke sad helt skarp. Hun virker ikke helt skarp, efter hun er kommet tilbage fra en skade, Alexa Bliss. Men en ting, jeg lagde mærke til i den kamp, og det ved jeg ikke, om I så, hun skulle faktisk til på et tidspunkt at lave en Bray Wyatts gamle finisher, en Sister Abigail. Havde hun faktisk taget den ene fra Damage Control op i, og skulle til at lave en Sister Abigail, men den blev hun så sparket ud af. Spørgsmålet er jo, er der, som de godt kan lide for tiden, at tease alt i forhold til Bray Wyatt? Men jeg er også enig i, at den her, den tager Alexa Bliss og Oscar, fordi det giver ikke nogen mening at hive bæltet af dem igen. Så jeg tror faktisk for en gang skyld, at vi er alle tre enige i, hvad den her kamp er. Jeg tror ikke, det bliver ved med at være sådan, bare roligt. Jeg tror, det kommer til at ske. Jeg heller ikke, når jeg kigger sådan ned over det. Men lad os nu se. Jeg kunne godt forestille mig, der kunne være rimelig stor enighed også i den næste kamp. Og Tore, nu følte du jo lidt, at du altid er den, der får lov til at være først, når det kommer til kvindekampe. Og så synes jeg faktisk, for at være rigtig, rigtig flink og give dig, så du ikke føler, at Kim og mig, vi kunne finde på at mobbe dig lidt, og du er den nye dreng i klassen, så synes jeg også, at du skal have lov til at tage den næste, som er The Usos, The Undisputed Tag Team Champions, mod The Brawling Brutes, som er Butch og Rich Holland. Lad os så høre, Tore. Nu er det jo mænd, vi snakker om her. Ja, jeg tror... Det kan godt være, det er lidt våget at sige, men jeg tror godt, det her det går hen og blive aftenens kamp. Og det tror jeg, fordi at Brawling Brutes har fået det til at fungere som et team, og man kan virkelig se, at de er blevet bedre. Rich Holland er blevet markant bedre. Butch, Pete Dunne klikker for, og Usos er måske, hvis man skal lave en god tag team kamp i WWE, så sætter du den samme Usos, så skal nok fungere. De kommer ikke til at pille ved Bloodline. Det er det mest hotte, der kører rundt derovre lige nu. De piller ikke ved det. Der går rygter om, at Sami Zayn ikke er kommet med, fordi der er noget med, at han ikke kan komme ind i landet, eller et eller andet, som der var før han i hvert fald. Det er faktisk men han kan ikke komme ind i Saudi-Arabien. Nej. Men de kommer ikke til at have noget at spille på der heller. Så det kommer til at være en klart Uso-sejr, men jeg tror, folk skal være opmærksom på, at den her kamp godt går hen og bliver en af de rigtig gode. Ja. Kim, så er det dig. Hvad er du enig igen med Tore, eller? Ja, så det her det er den mest sikre. Jeg er 110% sikker på, at Uso vinder den her kamp. Jeg kan ikke se helt på nogen som helst måde andet resultat overhovedet. Altså, det kan godt være, jeg giver mig ret i, at kampen kan sikkert blive god, men altså resultatet er overhovedet ikke tvivl. Nej, men det forstår jeg egentlig godt, og jeg er egentlig
enig med jer igen. Det bliver godt nok. Vi bliver altså nødt til at få gjort et eller andet ved det. Jeg er enig med jer, men man kunne måske godt forestille sig, at vi kunne se, der begynder måske at være sådan lidt revner i det der USO-samarbejde, der kunne komme lidt internt. Splid nu, når Sami Zayn ikke er med, at de stadigvæk sår nogle flere frø i forhold til den der splittelse, der sådan, de gerne vil begynde at bygge op i The Bloodline. Men det giver ikke nogen mening, Tore, også Kim, som du er inde på, det giver ikke nogen mening at splitte og tage det her af Usos nu, tage bælterne af Usos nu, fordi The Bloodline er the stuff og the shit i WWE på det her tidspunkt. Ikke? Så hvorfor ødelægge noget, der virkelig bare spiller? Det er super godt bygget op. Og der må jeg så også en anden ting i forhold til Rich Holland, som jeg jo har været rigtig, rigtig hård ved at kalde det et omvandrende skade på de andre wrestlere. Det er som om, at der er nogen, der har snakket med ham, og han egentlig er begyndt sådan at være rimelig fornuftig i de moves, han laver, som ikke bliver fuldstændig sindssyge. Så jo, det kan blive en rigtig god kamp for The Brawling Brutes. De har virkelig vist sig at være totalt over, og egentlig startede som sådan lidt en anormalitet, men er blevet en rigtig, rigtig god tilføjelse til både tag team divisionen og til os som single wrestler for Sheamus. Han er jo så nok ikke med i den her omgang, da han lige er blevet gift, den gode Sheamus. Så igen, vi er enige, men nu tror jeg så også, det kommer til at holde og stoppe enigheden. Fordi nu starter vi. Bianca Belair champion mod Bayley. Last woman standing match, som er for the WWE Raw Women's Championship. Og Kim, nu er det jo dig, der får lov til i den her kvindekamp at kalde den. Hvad ser du? Jamen, jeg ser igen en kamp, hvor Bianca kan tage uden at blive pinnet eller skal give op. Så jeg tror, Bayley tager den også, fordi at netop de andre to mistede deres tag team titler. Og så tænker jeg, at der er noget wargame snart i Survivor Series, hvis jeg lader mig fortælle, og der tænker jeg også, at det giver god mening, at der er lidt titler på begge sider, og de kommer til at møde hinanden der. Så det er sådan lidt, det er det, jeg sådan tror. Jeg tror også, det bliver et eller andet med Biancas hår, at vi har sat fast i et eller andet, så jeg ikke kan komme op, eller et eller andet. Det er sådan set bare det. Så jeg tror, Bayley bliver en ny champ. Ja, men ved du hvad, så kaster jeg mig ud i noget, hvor uenigheden kommer til. Jeg håber og tror på, at Bianca Belair, hun beholder bæltet. Og det gør jeg egentlig, fordi jeg tror, selvom det her er en last woman standing match, så ser jeg ikke den her feud som værende færdig endnu. Den kan godt køre videre, fordi jeg synes ikke, at Bayley er helt der, hvor hun skal være i forhold til at give hende bæltet endnu. Og jeg ved godt, at det er farligt at sige, når det er en last woman standing match, og hvis hun skal have bæltet, så er det ved at være tid. Men jeg føler godt, at der kan være et skud mere i forhold til Bianca Belair og Bayley, en kamp på en eller anden måde, at få bygget op over lidt længere tid, måske til noget, måske helt frem til WrestleMania, men lad os nu se, der er også nogle andre ting, der lurer i horisonten der med Becky Lynch og Charlotte Flair. Så jeg tror på, at Belair, hun retainer, hun beholder bæltet, fordi jeg synes, det kører virkelig for hende, hun er virkelig over, publikum er vild med hende, og jeg kan ikke rigtig se, jeg synes ikke, Bayley er klar til at holde bæltet, jeg synes ikke, hun har ordentligt fat i publikum endnu. Jeg synes, det vil være et formodigt træk af WWE at give Bayley bæltet ganske enkelt. Tore, så er det din tur. Jamen, jeg har været så meget i tvivl om den her. Fordi der er en lille side ting, som skete på Raw. Det var jo, at Nikki Cross havde en samtale med Bayley. Og det fik mig jo lang tid til at tænke. Jeg tror, at Bayley, hun tager den. Men så fik jeg lige en idé for det, hvad du sagde der. Fordi det kunne jo være, at de så netop kalder en Becky Lynch ind, der så sætter det op og udligner det hele, og så tager Bianca den alligevel. Men
Det synes jeg måske også er lidt af et sats, men nu har jeg kaldt den, hvis det sker. Men jeg tror, men jeg tror, jeg kalder den, at jeg går enig med Kim endnu en gang og siger Bailey, men jeg tror, det bliver en tæt kamp. Jeg tror ikke, jeg tror, det bliver rigtig, rigtig en spændende kamp også, hvor der kan ske rigtig mange ting. Men jeg tror, det bliver Bailey. Men altså, jeg synes jo bare, at hvis vi skal køre videre, så skal Bailey vinde, fordi altså, ellers er hun altså bare blevet gjort i alle slags kampe ud over det hele. Altså, så kan jeg ikke se, hvordan. Så kører den i hvert fald ikke videre til WrestleMania, hvis Bailey taber. Nej. Men kunne man ikke se en triple threat, når Nikki Cross kommer ind over? For hun har haft hun har jo banket eller hoppet på dem begge to. Og hun kommer også til at blande sig. Nikki Cross er stærk nok navn, når man sammenligner med de andre. Nej. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror ikke, hun kommer til at tage den. Men hun kunne være et mix der kan gøre feuden til at køre det længere. Jeg kan sagtens. Eller så i hvert fald være spændende til Wargames. Ja. Jeg kan sagtens se det, men jeg føler faktisk ikke, at Bailey hun er klar til at tage bæltet. Jeg synes simpelthen ikke, hun har bevis nok endnu. Jeg synes stadigvæk, hun virker rusten. Jeg synes ikke, hendes moves, de sidder, hvor de skal. Det var så meget fedt at se hendes Bailey til Bailey. Men jeg synes til gengæld, hun laver de bedste promoer af alle kvinderne, når Becky Lynch ikke er der. Det betyder lidt i hvert fald. Især når man er sammen med to, der godt kan wrestle. Så er det vigtigt, at der er en, der kan snakke. Så på den måde synes jeg, at de står rimelig stærkt. Det er rigtigt. Det kan der selvfølgelig være noget om, men jeg synes også bare, den måde, som Bianca Belair, nu har hun selvfølgelig haft bæltet et stykke tid efterhånden, og der, hun skal jo have det mistet på et tidspunkt, men ja, jeg ved det ikke, jeg går med Belair, at hun beholder det. Ja, så skal vi jo i gang med den, jeg har kaldt, som kan blive kongen af Budgets, kartets værste kamp, hvis du spørger mig. Braun Strowman mod Omars. The Nigerian Giant, som er fuldstændig karakterløs, stor mand, der intet siger, og uden MVP, så vil han jo være fuldstændig lost. Og jeg kan simpelthen ikke se andre end Braun Strowman vinder den på et slam af den ene eller den anden art, hvor vi ser ham løfte Omars op på det, sådan, som afslutningen og få ham slammet ned på den ene eller den anden måde, og så få ham pinnet ganske enkelt. Fordi han, som I også selv siger, Braun Strowman er så meget over, og han er så meget over, især nede i Saudi-Arabien, at det vil simpelthen ikke give mening, det andre end ham. Men mine forventninger til kampen, de er tæt på lige nul, for at sige det lige ud. Altså, det jeg egentlig glæder mig mest, det er at høre et par gode sviner fra MVP, inden kampen går i gang. Fordi den her, det bliver en rodet omgang. Altså to store kødbjerge, der skal tæsk løs på hinanden. Og Kim, som vi også var lidt inde på, det der skub, der kommer fra Omars, hvor han skubber Braun Strowman ud af ringen, det ligner, jeg ved ikke, hvad det er, det ligner. Altså, han burde ikke kunne skubbe ham ud på den måde. Ja, det er rimelig ringe, hvis man ikke engang kommer ned og skubber den anden. Ikke? Altså, hvis man kan fuck det op, så tænker jeg bare, puh, altså, der går nok langt til at lave en god politisk kamp. Det er også det, altså det er ikke fordi jeg sådan tænker, altså det er jo meget, meget begrænset, hvad der kan ske. Altså på et tidspunkt skal de nok uden for ringen og mosle lidt rundt, og MVP kommer ind med et par interference af den ene eller den anden art, eller forsøger i hvert fald. Så, men det bliver en meget fysisk kamp, jeg tror ikke det bliver en særlig lang kamp. Men lad os se, jeg kan jo blive overrasket, men jeg kan simpelthen ikke forestille mig. Jeg har ikke set noget fra Omars endnu, som gør, at jeg tænker, at han har noget at byde ind med. Anden han kan stå og sige, det kan Braun Strowman jo også. Så, men Tore, hvad ser du i den her kamp? Jamen, jeg er endnu en gang, hvor jeg er mega meget tvivl, fordi jeg kan se fordele ved at begge vinder. Omars er 11 år yngre end Braun Strowman. WWE er et sted, hvor de begynder at snakke om, at de gerne vil
have fremtiden sikret, og de gerne vil køre det frem på den måde også. Og hvis man virkelig skal have ham over og have ham til at fremstå som en reel trussel, så skal han jo slå som en tidligere champ som Braun Strowman. Jeg har bare svært ved at se det ske. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi det vil bare give så meget mening. Problemet er bare, at Omos er bare ikke særlig dygtig. Hvis det virkelig skal være en god kamp her, og det er ikke fordi, jeg vil have den hurtigt overstået, men hvis det skal være en god kamp, så skal den gå hurtigt. Så skal det være 3 minutter, hvor vi ser, altså det skal være Goldberg, Brock Lesnar om igen. Det er 3 minutter med nogle store power moves, og så er det stort et til sidst, hvor for eksempel den ene slammer den anden. Jeg tror, de har lige haft sådan en weigh-in, og jeg tror, der var næsten 100 pund, eller i hvert fald 80 pund forskel på, hvor meget de vejede, eller et eller andet. Braun Strowman var den tynde af de to. Men jeg går modsat for, at vi ikke skal være for enige, så jeg siger, at Omar som vinder. Men Tore, en lille twist til din, og der måske, hvor det kan bakke dig en lille smule op, det er jo også, at den seneste udmelding fra WWE, det er, at de vil til at holde, kan man sige, brede deres fokus ud, og vil til at begynde at have mere fokus på at finde wrestler på det afrikanske kontinent, at de har faktisk planlagt en rejse til Nigeria, hvor de skal ned og tjekke talenter ud dernede. Så det kan selvfølgelig godt være, at der ligger noget i det der, men ja, lad os se. Men du går med Omars. Kim? Jeg går med Omars. Jamen, jeg havde lige håbet på at dele lidt, fordi så går jeg lige nok det midt i, og så siger det ender i sådan en dobbelt countdown, dobbelt DQ eller et eller andet. Så jeg tror ikke nogen af dem vinder. Jeg tror, det ender i sådan en eller stort, du ved, et eller andet udenforring, du ved, et eller andet. De bliver kastet ned igennem et eller andet begge to, eller vælter et eller andet ned over hinanden, eller sådan noget i den stil. Det kan man sagtens ske. Det er ikke et dumt ud. Så det går jeg efter. Ja, interessant, interessant faktisk, fordi det er jo, men det er også en kamp, som du er inde på, Tore, som jeg også var inde på. Det er jo en kamp, de helst ikke skal sørge for at vare særlig lang tid. Fordi så bliver jo Mars forpustet, og så går det, så kan han måske begynde at blive sådan lidt, slappe lidt for meget af, eller være lidt sloppy, og så lave nogle dumme moves, og komme til at skade Braun Strowman. Så men hvad ser I MVP's rolle være i den her match? Jamen, er MVP med dernede? Ja, det forventer jeg da, han er. Så tror jeg ikke, at der kommer til at ske mere, end at han stilles op på ringen og stå og prøve at skabe sig, og Braun Strowman laver et stort eller move på ham, hvor han smider ham ud, og så tror jeg, at Omos han slammer Braun Strowman, og så vinder han der. Jeg tror, at det bliver en interference på en afgørende måde fra MVP. Men skal vi ikke lukke den her og komme videre til den næste kamp, den gode Drew McIntyre mod Karrion Kross med Scarlett. Og det her, det er jo en steel cage match. Så hvad ser I i den her kamp? Kim, du får lov til at tage den først. Jeg synes, det er lidt hurtigt, at det er over i en steel cage match. Jeg troede egentlig, at altså for mig er en steel cage, eller alle mulige kampe i bur, det er som regel den sidste kamp, eller sidste udvej. Og det tror jeg ikke, det er mellem de her to. Jeg tror faktisk, stadigvæk, de kommer til at skal have nogle flere kampe mod hinanden. Men igen, så ser jeg det måske lidt som om, at man kan godt tabe den her kamp, uden at komme til at salte for svag ud ved, at den ene kravler ud af ringen. Eller ud af buret og vinder på den måde, så der ikke er nogen, der skal pinde. Så altså, jeg synes, der altså lidt så har det sådan, at det er svært, at jeg synes, de begge to har brug for at vinde, men jeg vil sige, mærkeligt nok, så er det nok Drew, der måske står svagest lige nu, så jeg tror, han kommer til at vinde. Ja. Hvordan tror du, han vil vinde den så? Kravler han ud af buret? Ja, det tror jeg. Ja. Tror du, Scarlett får en rolle i den her kamp?
jeg kan ikke helt finde ud af, hvor meget jeg må få lov til at lave dernede, når det er i Saudi-Arabien. Så jeg har lidt svært ved at lige at vurdere, hvor meget der var lidt, hun må. Altså, havde det været i USA eller andre lande, så ja, selvfølgelig har hun fået en rolle i det, men jeg ved ikke helt dernede helt, hvor meget hun får lov til at lave. Ej, det kunne jo sagtens være hende, der låst op, så Karen Cross kunne snige sig ud. Det kunne det også sagtens være. Det kunne være sådan et eller andet, i hvert fald hendes rolle kunne være. Men Tore, hvad tænker du om den her? Altså, jeg synes ligesom Kim, at det er ret hurtigt, at de... Altså, det er ligesom om, at de vil slutte den nu, måden de har eskaleret det hele på, den feud her. Hvilket kommer lidt bag på mig, jeg troede faktisk, at de ville tage den en tak længere til Survivor Series. Ja, men jeg gengæld tror, synes jeg også, at når de har mødt hinanden, så er det, altså, det er ikke særlig godt. Så på en eller anden tidspunkt, eller på en eller anden måde, nej, så kan jeg godt sige, at de vil slutte den, ikke? Men altså, det er meget hurtigt, ja. Jamen, altså, den der eskalering med bilen der på parkeringspladsen, hvor jeg kører, og den her totalt katastrofale strap match, der de havde gang i, det var ringet på alle parametre. Jeg tror bare, de slutter den nu. Og det bliver nødt til at være en Karrion Kross, der vinder den. Fordi Drew kan tillade sig at tabe. Jeg ved godt, Drew han står svagest lige nu. Men han er bare så stor en stjerne, at han kan bære det. Jeg tror, de skal få fremtiden frem, og det tror jeg, det er Karrion Kross, som enten ham eller Bobby Lashley, det kommer ind på senere, er den næste udfordrer til Roman, inden det bliver helt stort til Mania. Så jeg tror på en Karrion Kross. Spændende. Jamen, jeg er også på Karrion Kross her. Jeg ser igen, at der er nogle helt klare momenter, der taler i den retning. De har nok indset, at efter strap-matchen, at de skal ind den her feud nu og få Karrion Kross videre i, kan man sige, rosteren videre i forhold til en ny feud. Hvem det så bliver, det kan blive rigtig spændende. Der er flere muligheder i hvert fald. Drew kan godt bære et nederlag. Det kan komme på mange måder, nederlaget. Igen, han kan blive linket fast med et par håndjern af Scarlett, hvem ved. Der kan ske mange ting. Jeg tror, at Karrion Kross vinder på en eller anden form for interference fra Scarlett, og han, som jeg også var kort inde på før, der er en, der kommer og åbner lågen for ham, så han kan kravle ud. Så den ligger til, ja, det burde egentlig, som mange også og oddsene også peger på, Drew McIntyre, men jeg tror, vi kommer til at se Karrion Kross, for han bliver nødt til at stå stærkt. Han så ikke godt ud i, selvom han vandt strap-matchen, der så han ikke godt ud. Og det har de behov for, han kommer til at se. Mit problem er bare, hvis du taber den her, så han tabt på tre store shows i træk. Ja. Og det synes jeg, det er meget for en, der lå nærmest for, ja, for få måneder siden nærmest. Folk, i hvert fald over i UK, troede han kunne blive vinder over Roman, ikke? Jo, det er rigtigt, men det er også, jeg ser det som en afvejning af her, at hvis de skal ligesom få Karrion Kross tilbage på sporet, fordi det synes jeg lidt, det handler om efter strap-matchen, så bliver de nødt til at give ham en god kamp og få ham til at se bedre ud. Og jeg mener med den fysiske tilstedeværelse, som han har, og den der meget, kan man sige, dominerende, skræmmende attitude, det kan bedre komme i spil i en steel cage match, end det kan i den der strap match. Fordi det var rigtig, rigtig skidt, og det gjorde ikke noget godt, hverken for Drew eller for Karrion Kross, især ikke for Karrion Kross, som jo skulle have hjælp af Scarlett for at vinde den. Så jeg går med Karrion Kross. Jeg tror på, at Drew kan bære den. Hvad for en retning? Spørgsmålet er også, Kim, reelt set, jamen, hvad er deres forventninger til Drew gående fremadrettet, i forhold til, om han skal være ham, der ligesom skal løfte nogle af de nye videre op i rosteren mod andre mål i den her kamp. Den næste kamp, det er jo Brock Lesnar mod Bobby Lashley. Og Thor, den får du lov til at kaste over. For du kom jo med en lille teaser på, at du har set et eller andet i den her kamp. Jeg tror, altså det her, det bliver bare en fed kamp. Det bliver bare to, altså,
store mænd, der banker hinanden. Og det bliver fedt. Jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig god kamp. Det kommer selvfølgelig an på, hvad man er til for noget. Hvis man er til flippity-bidu, der er som Phoenix og Penta over i AEW, så er det selvfølgelig ikke lige den her slags kamp, man gider se. Men det bliver bare en fed kamp. Hvor de virkelig kan få lov til at tæve hinanden. Og jeg tror, at man har heddet Brock ind, fordi Brock er lidt den her legende her, man kan er begyndt at blive den her legende, som man kan tage med til sådan nogle shows, for at slå ham. For at det stadig virker som en kæmpe ting, fordi der er, altså, udover at slå chanten, så er det største, det er vel næsten at slå Brock Lesnar. Så selvom at jeg er meget i tvivl om det, så er det lige en, dem er jeg lidt mere sikker på, og jeg tror, at det bliver en Bobby Lashley-sejr. Ja, spændende, fordi Brock Lesnar er jo kæmpe, kæmpe favorit ved... kæmpe stor navn. Ja, og kæmpe favorit også ja. I den her kamp. Men Kim, hvad ser du i den her kamp? Det er jo en kamp, der ligger godt til den måde med wrestling og sådan noget, du rigtig, rigtig godt kan lide. En rigtig hård fysisk kamp. Ja, men det er rigtigt. Men jeg tror, Brock Lesnar vinder. Jeg synes faktisk, de har været lidt hårde ved Bobby Lashley på de her to segmenter, jeg har set med dem. Jeg synes, de har fået ham til at ligne sådan lidt en svag pisser. Og ja, jeg tror egentlig også, det var meningen, at Brock skulle være lidt heel-agtig til at starte med. Men altså igen, Brock er Brock, og jamen, det er svært at bue en, der egentlig bare er en cool badass. Jeg synes, hvis Bobby skal have, i hvert fald skal bare se godt ud af det der, så er han nødt til at vinde, men jeg tror helt sikkert, at det er Brock Lesnar, der vinder. Ud fra hvad, Kim? Prøv, hvis du kan prøve at underbygge det en lille smule. Jamen, jeg tror bare, han er for stort navn, og så har han tabt en gang til Bobby Lashley. Han tager jo ikke to gange til træk til ham, det tror jeg ikke på. Nej. Jeg tror også, at de får en rematch eller tredje match til Royal Rumble. Ja. Og det giver ikke rigtig nogen mening, tror jeg, hvis Bobby har vundet to. Nej, de skal ligesom have den sidste. Ja, og der kunne det man kalder rubber match, eller hvad fanden man kalder det, ja. Ja. Og det kunne jo sagtens være en last man standing match, de kunne have der. Men jeg er lidt spændt på at se, hvordan de arbejder med hinanden, fordi jeg synes jo faktisk, Brock Lesnar, når han German suplexer den kære Bobby, det ser ikke rar ud, fordi Bobby Lashley kan ikke rigtig hoppe lige med rundt i dem, så han lander sådan lidt skæv ned på skulderen hver gang, og det er ikke en behagelig måde at lande på. Så jeg håber ikke, at Brock Lesnar laver alt for mange German suplex på Bobby Lashley, fordi så er jeg ret sikker på, at han dræber den kære Bobby Lashley. Men lad os få sådan en rigtig herrefight eller Roman og Brock i den der last man standing, hvor de bare går om op på hinanden. Det kunne være cool. Det kan de også gøre begge to, er jeg ret sikker på. Jeg tror ikke, det bliver en lang kamp. For at være ærlig. Altså, det skal den heller ikke være, vil jeg sige. Det er nemlig ikke brug for med de to. Altså, det er bare, som du siger, det er to mænd, der bare kan tæve hinanden. Jamen, altså. Og igen, et move for dem, det tæller som 10 for nogle af de andre. Ikke? Altså. Lige præcis. Ja, det bliver rigtig, rigtig spændende, og det bliver en... Jeg har kæmpe store forventninger til den her kamp. Det er en af de to kampe, jeg virkelig ser frem til på kartet, den her. Fordi det kan næsten ikke andet end blive rigtig, rigtig spændende, hvis de får den sat rigtig op med en virkelig brutal fysisk kamp, hvor de går fuldstændig amok på hinanden, og simpelthen bare hurtigt kører kampen hurtigt og trættende, og trætter hinanden simpelthen bare med slag, suplexes, F5 og hurtlock og så videre. Men kunne den her ende i en DQ? Det kunne den også godt. Men jeg tror nu også mere som Kim siger det, at vi ser en Brock Lesnar kamp, så vi får the final battle mellem de her to ved et af de kommende Premier Live events, så vi ligesom kan få sat et punktum for den her feud, hvor at jeg også tror, at det bliver Lashley, der tager den, så at han ligesom bliver skudt videre op i systemet mod Roman. Så min går på Brock Lesnar netop også, fordi han har det stjernestatus, som han har, og han er et kæmpe navn, og det bliver et kæmpe pop, hvis han vinder den.
Men hvordan han vinder den, det kan han på mange måder. Et fræk gæt er også, at Lashley måske får lidt hjælp af den gode Shelton Benjamin, eller en af de andre fra Hurt Business kommer ind og hjælper ham igen. Hvem ved, der går jo i hvert fald rygter om, at Hurt Business kan blive genopstå på et tidspunkt, når MVP hurtigt bliver træt af Omars, når det er. Men, altså, jeg synes jo, Hurt Business skulle genopstå, men jeg synes også, de skulle tage Omars med, så de simpelthen er fire. Ja, det kunne de sagtens. Det, ej, det kunne være farligt. Det kunne være, ja. det kunne være en gruppe, der kunne starte røv. Det vil det nemlig, fordi så har du noget fysik, og nogen, der kan guide ham der kæmpen lidt rundt i stedet for, så han ikke kommer til at virke som en... Ja, så har du både en stor gut, du har Bobby Lashley, der er muskleren, ikke? Shelton Benjamin, der kan lidt af det hele ret godt, ikke? Jo. Og så har du den kære wrestler i ham, hvad er den hedder? Shelton Alexander. Yes. Ja, lige præcis. Ikke? Og så MVP, der kan styre hele lortet. Altså, det kunne være en fed gruppe. Det kunne være en kæmpe gruppe. Ja, det kunne være. Jeg synes jo også, det var alt for tidligt, at de splittede den op. Ja, det var underligt, at det op, fordi det var jo helt... Altså, det var jo op og ringe, at folk synes jo rigtig godt om det, og så var det bare væk. Og ja. Nærmest uden noget, som helst ved. Ja, uden noget fortilfælde. Ja, uden noget, som helst. Så det var så meget underligt. Og synd, synes jeg. Men er det ikke det, vi så siger, ligesom punktum på den her kamp, det er, at der er store forventninger, og vi kalder en ny Hurt Business i fremtiden, Omars, Bobby Lashley, Cedric Alexander og Shelton Benjamin. Benjamin. Det var god, god danisme. Og I tror begge to på Brock? Det gør vi. Der er ikke nogen tvivl her. Nå, så skal vi til den næste. The OC. Jeg synes egentlig, det er meget smart, at Nikolaj er mindst for os andre til at sige resultater først, ikke? Og så kobler han sig bare på det, han sådan siger. Ja, lige præcis. Det er sgu egentlig meget smart. Og så sidder han og siger, åh, jeg er så klog, jeg ved det hele. Ikke? Jamen, ved du hvad? Det er simpelthen så fint, drenge, fordi så tager jeg de sidste to og kaster mig ud i den, hvor jeg siger først så. Men lad os lige komme tilbage til, det er jo den syvende kamp på kartet, det er The OC, AJ Styles, Carl Anderson og Luke Gallows mod The Judgment Day, Finn Balor, Damian Priest og Dominic Mysterio, som han elsker at kalde sig. Og jeg tror på den her, jeg sætter ikke i tvivl, den tager The Judgment Day, så rent, og Dominic Mysterio, han pinder AJ Styles. I hørte den her først. Boom, lukket, drenge. Og AJ Styles, han får en lækker arm op lige mellem, lige i den gyldne sted, og bukker sammen, fordi de har fokuseret ekstremt meget på Rhea Ripley's indblanden her det sidste stykke tid. Fordi så får de sat kampen op til Wargames, hvor The OC får et fjerde medlem ind til at tage sig af Rhea Ripley, og det bliver ingen andre end Charlotte Flair. Men I hørte den her, nu sidder I jo og driller mig med, at jeg ikke tør at kalde den først. Den er kaldt her, den er kaldt rigtigt. Så drenge, hvad har I at sige til den her kamp? Ja, nu kunne jeg jo bare kopiere det, du siger, men nu vil jeg så ikke gøre det, for nu er lige så der svin, der går det, så jeg går modsat, så siger jeg, at OC, de vinder. Ja, nå. Jamen dog, hvad bygger du det på, Kim? Jamen det gør jeg simpelthen, fordi at de kære tag team, som de lige har fået tilbage, har brug for lidt medvind, og at de har vundet, de vandt en eller anden turnering, de har holdt for nogle tag team, hvor det er The World Greatest Tag Team turnering, eller et eller andet. Den vandt lige i Saudi-Arabien, så jeg vil våge at påstå, at de måske er lidt over dernede. Og AJ Styles, han er over alle steder, så jeg tror, hvis de skal vinde noget, og ligesom lige komme lidt frem også, så skal det være dernede. Så jeg tror, de vinder. Ja, interessant. Men ja, lad os lige samle op på den til sidst. Tore, du får lov til at komme med dit bud. Jeg synes, det er svært, fordi altså, du virker ret sikker, men jeg kan selv ikke, jeg kan ikke forstå, hvorfor du er så sikker på den. Fordi OC kommer ind, netop Anderson og Gallows, som nye, og der vil man gerne have, at de er på et momentum.
Men han er bare på sikker, fordi altså, han ved jo faktisk ikke rigtig, hvad han snakker om. Han kan ikke hvad vi andre siger, du ved. Så han har stadig 50-50 chancer. Han er nødt til bare at virke, som om han virker sikker i det, han siger. Han sidder lige nu og sidder og tænker, hvad skal jeg sige ved de her sidste to kampe, fordi han er egentlig bare regnet med at kopiere, hvad vi andre har sagt. Han har garanteret været, du har garanteret været på en eller anden podcast, eller hørt nogle andre sige et eller andet klogt, og så har du bare kopieret det. Ja, ja. Lige præcis. Nej, nu skal vi ikke være for meget efter dig, men jeg tror nemlig også på Judgment Day i sidste ende. Det var sødt af dig. Men lad os så høre din begrundelse, fordi jeg synes, altså du kan jo ikke komme med en anden end den, jeg kom med, men okay, du får muligheden for at komme med en. Jeg tror, at de vil køre, stadig har fortsat med tankerne på Wargames, men også på Beth og Edge mod Dom og Rhea, længere hen enten til Rumble eller her, deromkring, hvis ikke længere fremme. Så det går ikke rigtigt, at man får dem til at tage dem nu, når man skal prøve at have dem så stærkt som muligt til Edge, og Beth kan slå dem i enten en Rumble eller en Mania. Så jeg tror simpelthen, det får at holde momentum indtil da. Ja, men altså, jeg tror slet ikke, at det kommer til at ske med Edge og Beth. Altså, Edge, han er destined til Mania, hvor han tager den sidste og final battle med John Cena. Men jeg tror også, at, spøj til side, jeg tror, at de vil udnytte det momentum, som Judgment Day har. Altså, bliver jo buet ud af arenaen, når de dukker op. De har så meget heat lige pt. Og det er mega fedt at se, og det er også virkelig vigtigt, at de udnytter den heat. AJ Styles, de der Carl Anderson og Luke Gallows, de kan godt tåle at tage det her nederlag og komme tilbage på den i Wargames, og så tage den over dem. Så det ser jeg ikke noget problem i, altså. Men lad os se, det bliver også spændende. Den er meget åben, den her. Modsat den sidste, Roman Reigns mod Logan Paul. Og nu bliver jeg jo ved med at sige, at du tør ikke, og det er også, du ligger der i slipstrømmen af alle mulige andre. Ja, den er virkelig svær for dig, Nikolaj, jeg tænker på den her. Okay, godt. Jamen, jeg tænker, Kim, at du er jo multimedia-ikonet, manden, der har størst viden om alt sådan noget på internet. Så jeg synes faktisk, Kim, du skal have lov til at tage den her, så bakker jeg ud. Hvordan... Hvordan ser det ud sådan, hvis vi ser på vores, hvor mange kampe er vi uenige i? Vi er uenige fra kamp 3, 4, 5, 6, 7. Så det er kun de to første, vi var fuldt enige i, så vi har været uenige i resten. Den her kamp, er det for Roman Spiker, hans titler? Det er kun de Undisputed Universal Championship, så det er at forbinde. Begge bælter, yes. Ja, så er det svært nok nødt til at gå med Roman. Jeg synes, det var... Altså, jeg tror bare, hvis de lå Logan Paul vinde, så ville de få så meget mediedækning. Det her, at det vil sige bare to. Men jeg tror ikke, de lærer ikke tage begge titler for Roman. Men når det er for den ene titel, så er det Logan Paul. Men er det for begge to, så siger jeg Roman Reigns. Nu er jeg jo så, Tore, at får du lov til her, fordi jeg tror faktisk, at uanset hvor meget vi ønsker, og det kunne være spændende, så tror jeg også, at vi kommer til at være enige i den her kampe 8. Men Tore, kom med dit sindssygt geniale bud på, hvordan den her match ender. Tore, lå du mærke, hvordan han sagde lige for to kampe? Jamen, nu skal jeg nok tage de sidste to, den han kan tage en af dem, ikke? Jeg synes, I mobber mig lidt. Jeg bliver jo helt trist og nedbrudt psykisk, hvis jeg bliver ved. Nej, okay. Ved du hvad? Det er en ny Liv Morgan. Det er rigtigt. Jeg laver en Liv Morgan på jer, hvis I ikke er ordentligt. du minder mig også lidt om Liv Morgan. Jamen, det er rigtigt. Jeg kunne nok godt gå for hende med lidt ansigtsmaling. Tore, kom med dit bud. Nu kan du ikke trække. Altså... Hvis der er nogen, der kalder den anden end Roman, så ved jeg ikke helt. Altså,
det tør de ikke. Ikke så meget som, jeg ved godt, at han er kæmpestor, Logan Paul, og det er han. Men inden for wrestling, altså hvis de skal holde fast i deres egne fans, så bliver de nødt til at holde fast i Bloodline. Den storyline, de har gang i der. Så jeg tror, at de holder fast i, at det bliver Roman og tager den. Jeg er enig i, som du siger, Kim, hvis det havde været en af billederne, så kunne jeg sagtens se det. Og hvis de ender med på dagen, og får lavet et eller andet, det presser noget, der har kørt nu her, hvis de er endt med, at det kun er det ene billede, så er jeg mere tvivl. Men når det er begge billeder, så tør jeg også godt at sige Roman. Interessant. Og nu kommer det nok ikke som den store overraskelse for jer. Jeg siger faktisk også Roman Reigns. Men ja, det gør du vel. Det gør du vel. Ja, det gør jeg. Sjovt nok, ikke? Men. Overraskende. Jeg tror, vi kommer til at se, at de kommer til at få Logan Paul til at se rigtig, rigtig godt ud. Ja. Fordi der har været frem, han har trænet med HBK. Shawn Michaels, og han viste i hvert fald i sin seneste kamp til SummerSlam, at han kan lave nogle rigtig, rigtig vilde ting. Så jeg tror, vi kommer til at se noget, og vi kommer til at se et spil, fordi nu har der været det der bliver interessant at se i den her kamp, det er det der one lucky shot, one lucky punch. De kan ikke blive helt enige om, hvad de skal kalde det, og at han har skruer ind i hånden, og den der fantastiske forklaring fra Paul Heyman om, at han har mødt en i synagogen, og hvad det ellers var, at han snakkede om, som var hans læge og kendte en, og så videre, og at han har det der slag, hvor Roman Reigns så også over for The Miz viste, at han har et Superman punch. Så vi kommer til at se, tror jeg, hvis jeg skal komme med et vildt bud, det er, at Roman Reigns, han laver et Superman punch på Logan Paul. Alle forventer, det er slut. Han går ned for at pinde ham. 1, 2. Og så lige inden han skal til at banke ned refereen, så kigger han ud af det, Logan Paul. Sådan et eller andet, der kommer til at få ham, så han ser rigtig godt ud. De kan bringe noget videre til ham, noget de har bygget videre. Og så bliver det jo også rigtig interessant, for Logan Paul har jo sin bror, Jake Paul, med i ringhjørnet, som lige har en match banket Anderson Da Silva, en tidligere MMA-kæmper. Så han har jo i hvert fald ikke bare MMA-kæmper, men en tidligere UFC-champ. Og en af de mest vindende UFC-champ. Ja, det er en kæmpe legende. Kæmpe. Jamen, det er jo der, jeg er rimelig bleg og uvidende. Det er jo så det er jo godt, jeg har jer to med, som kan man sige, undervise mig lidt i den del. For der kommer jeg jo til at komme til kort. Så det bliver også rigtig spændende, hvad bliver Jake Pauls rolle i forhold til den resterende del af Bloodline, fordi Sami Zayn er jo i hvert fald helt sikkert ikke med, og det er jo egentlig grund til, at han ikke er med, det er jo fordi, han er jo, har noget syrisk afstamning, og det er jo ikke nogen, som Saudi-Arabien. Er det ikke noget med, han er fra Israel, eller hvad? Han har noget syrisk afstamning, faktisk, som gør, okay, at de ikke vil have ham ind. Så vi kan sige, der er i hvert fald Solo. Det ved vi ikke rigtigt nu, men de to andre, de Usos, de er der i hvert fald. Så vi kommer til at se et eller andet sammen med Paul Heyman også, vadende ind her. Ja, det er lidt en skam, at Sami ikke kan være med. Ja. Men ja, sådan er det. Han har om nogen været med til at løfte det her til et helt abnormt højt niveau og spændende niveau. Han er simpelthen fantastisk. Hans komiske timing og måden, han agerer hans karakter på, han ser alle shows, og det er synd, han ikke er med den her gang. Ja, ja, og det der med Uzi, det var et fantastisk udtryk, som, ja, hvor jeg tror aldrig, jeg har set Roman Reigns, der brød han karakter, ikke? Der smilte han kunne simpelthen ikke lade være med at smile i det der segment, det var han helt fantastisk. Han gjorde Jay Uso, ja, det var helt fantastisk at se, altså, den måde. Jeg tror faktisk godt, jeg kommer lige hurtigt på noget, jeg kommer lige med et frisk bud til kampen. Ja. Logan Paul kommer med et superkick. Okay. Og han laver en shooting star press. Det er en moonsault. Ja, det tror jeg også, han gør. Det er nok rimelig, yep, sikkert, efter vi så, at det var en af de ting, han trænede sammen med Shawn Michaels. Ja.
det var ikke for at afbryde dig før, men jeg kom lige til at tænke på det, at ja. Det tror jeg, de kommer til at komme videre. Men inden vi sådan ligesom lukker den her, det her kart ned, så er der jo kommet en teaser, som jeg ved godt, Kim, det er ikke lige din, men det er jo noget, Tore og jeg har dyrket lidt. Det er den gode Bray Wyatt. Han er jo annonceret til at dukke op i en eller anden form til det her show. Og Kim, den får du ikke lov til at starte med at svare på. Tore, hvad for en rolle tror du, Bray Wyatt får i det her show? Ser vi en start på en feud? Eller nej, det tror jeg ikke. Jeg tror helt, helt simpelt og kedeligt, at det er, at han er nede og starter. Jeg tror ikke, det bliver en feud endnu, fordi der stadig er noget, der kører, men han kommer ned og laver en promo, hvor der sker noget spændende, noget scary, spooky, et eller andet. Men jeg tror ikke, det er en feud endnu, for jeg kan simpelthen ikke se, hvor det, lige nu kan jeg ikke se, hvor det fører hen af. Men jeg tror, det bliver en stor og fed promo, hvor han får alle med, og så kommer til at ske noget spooky, men jeg kan ikke finde ud af, hvad det er endnu. Nej. Kim, tør du at nu komme med? Nu siger I, at der sker noget stort og spændende. Altså, jeg har det sådan, ja, altså, når jeg hører de her promos for Mikael Wyatt, der, altså, jeg bærer ikke mere, hvad han siger. jeg har ikke forstået mere, hvad han hverken forsøger at sige, eller hvad det er. Han, altså, jeg forstår ikke noget skidt. Hvad har I forstået? Altså, så må I gerne lige forklare mig, fordi jeg har ikke fattet noget som helst. Det er bare, han snakker uden at sige noget som helst. Men Tore, er det ikke der, hvor vi så kan være rigtig søde og rare ved Kim, og så sige, Kim, jeg synes faktisk, du skal høre det geniale afsnit, Tore og jeg lavede, hvor vi diskuterer Bray Wyatt? Hvis nu. Det bliver der nødt til, fordi altså, jeg forstår ikke, hvad han går ud for overhovedet. Altså, jeg kan overhovedet ikke, det kan slet ikke give mig op, fordi jeg har ikke forstået noget af det overhovedet. Jeg kan bare se, at der kommer et eller andet ind med en mærkelig maske og står. Jeg tror egentlig, det var Bray Wyatt, der havde en maske på selv, så står han og ender med, at han har en kamp mod sig selv, eller hvordan, jeg kan ikke helt til nogen det. Det er meget det går på, fordi jeg tror, den maske karakter, jeg tror, den hedder Onkel Howdy, eller sådan noget. Og det er jo meget spændende, hvad, synes jeg. Nu ved jeg godt, det er jo lidt noget andet wrestling, du går op i, Kim. Men jeg synes, det er spændende med, hvilken vej de går, fordi de kan jo ikke tage en kamp mod ham selv, men de kan godt tage en kamp mod hans personligheder, som man så til det sidste Premium Live Event, der dukkede op. Og jeg tror, at det bliver den her kamp med, hvor han tager en mod hver, og så slutter den af med mod Onkel Howdy. Og jeg tror, Onkel Howdy, det er hans egen kære bror, Bo Dallas. Jeg tror, de er på vej. Ja. Ja. Så det, han egentlig snakker om, det er egentlig lige nu, så prøver han at få så meget sympati med for publikum som overhovedet muligt. Og det lykkes jo åbenbart. Han er jo kæmpe populær. Han er i hvert fald den største nummer et babyface i rosteren, er han, og den mest sælgende merchandiser. Altså, han kommer tilbage, der er han det mest solgte merchandise. Ja. Men altså, et vildt gæt kunne være fra min side nu, bliver jo ved med at drille mig med, at jeg bare kopierer, det er, at han får en eller anden form for indvirkning i kampen mellem Braun Strowman og Omos, som måske kan medføre et double countout. Lad os se, hvad hans rolle bliver. Jeg tror heller ikke, han... det hvis der skal ske noget, så kunne jeg forestille mig, måske der kunne ske noget der, eller måske Karrion Kross. Hvem ved, der er mange muligheder for Bray Wyatt, hvad han kan gå ind og gøre. Men vi holder os faktisk under en time. Det er jo helt imponerende med så mange kampe. Og jeg vil egentlig bare sige tusind tak for jeres tid. Jeg ved ikke, hvordan det spiller af. Vi må se det. Det bliver det er jo på et menneskeligt tidspunkt, så vi har jo mulighed for at se det live, det her. Det bliver jo helt, helt anderledes. Altså, jeg er jo desværre selv til wrestling show der, så jeg kan ikke se det live. Jamen, jeg kommer heller ikke til at se det live. Vi sender bare selvfølgelig alle resultaterne. Jeg skal nok sende dem til jer med det samme, så I ikke... Ej, jeg skal nok opføre mig pænt. Men jeg glæder mig også til, at vi meget snart igen mødes og skal kigge lidt dybere ned i kampene. Og, Tore, hvad vinder jeg så, når jeg vinder den her prediction? Jamen altså... når du vinder den? Du kan vinde en monster energidrik. Jeg bliver sukkerfri. Ja, det skal jeg nok sige for den. Du
Du kan få den, der hedder Pink Rosé, eller sådan et eller andet, ikke? Ja, det er bare så meget grine, ja. Ja. Det kan jo være, det her det kan være med til, at vi så kan få Monster som sponsor. Hvem ved, hvis vi er heldige. Ja. Men tak for jeres tid og jeres ganske udmærkede bud på, hvordan kampene kan ende. Og vi skal jo bare lige huske at minde om, at vi også kommer til at lave et show, som sagt, hvor vi analyserer dem. Og så vil vi godt sige tak til alle jer, der lytter med derude. Det er mega fedt for os, og den tid, vi bruger og ligger i det, at vi føler så stor opbakning fra jer alle. Det er et kæmpe skulderklap til os, og ja, vi kan bare sige, at vi bliver ved med at producere fantastisk indhold omkring wrestling. Og så rigtig god weekend til alle jer derude, og igen, tak fordi I lytter med.